Henrik, jeg har lige taget dig ud af hallen, fordi vi havde en situation anden før, hvor du blev lidt frustreret. Ja, jamen jeg blev sgu sur, fordi at lige pludselig så de andre for mange, og så ja, det blev jeg sgu frustreret over. Og jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre der. Ja, du vidste ikke, hvad du skulle gøre? Nej, det vidste jeg sgu ikke. Lige pludselig så følte jeg jo sådan lidt alene på banen, og så kunne jeg ikke lige overskue situationen, og så ja, tror jeg, så var vi kommet i undertal på det tidspunkt der. Ja. Ja. Hvad betød det for dig, at I var kommet i undertal? Jamen så stod jeg bare, og så var jeg alene, og så kunne jeg ikke rigtig dække dem alle sammen ordentligt op, og sådan noget, så ender det jo med, at de scorer jo. Ja. Så det jeg hører dig sige, det er, at du er frustreret over, at du ikke kunne dække ordentligt op? Ja, og så ja. Jeg kunne ikke komme rundt til dem alle sammen, fordi jeg stod alene på banen med i angreb, eller de var i angreb. Hvad tænkte du, da du opdagede, at I var i undertal? Der tænkte jeg bare, shit, nu står jeg sgu alene, og så scorer de andre. Ja. Hvad var det, der gjorde, at du var alene, at du stod i undertal? Jamen, det var fordi de andre, de ikke kom med hjem, tror jeg. Og så ja, eller det må måske ud af, at da spillet så vendte, så var vi simpelthen bare for dårligt organiseret. Vi stod forkert på banen, tror jeg. Snakkede I så sammen med dengang, at du var i undertal? Nej. Jo, eller... Altså, jeg råbte en del, kan jeg huske, fordi jeg var frustreret over, at de ikke kom tilbage. Så jeg råbte måske mest efter dem, tror jeg. Ja, skille dem lidt ud, måske. Kunne det have været en fordel at snakke sammen, i stedet for at skille ud og råbe? Ja, jo, selvfølgelig. Altså, det får nok ikke så meget ud af bare at råbe dem. Men altså, det var fordi, jeg var jo frustreret, så jeg råbte bare, at de skulle komme hjem. Men ja, det vil nok være en fordel. Så det jeg hører dig sige, det er, at det er bedre at snakke sammen, end det er at skille ud og råbe? Ja, jo. Ja, det må det jo være. Altså hvis vi snakker lidt bedre sammen sådan under spillet, så vil vi jo nok være mere opmærksom på, hvor hinanden står hen, og have bedre organisation, eller vi står bedre på banen, sådan, når vi spiller. Og specielt når spillet vender os, og vi kommer i forsvar. Ja. Så hvad vil du gøre næste gang, du kommer i sådan en situation, hvor spillet det vinder? Så vil jeg jo nok snakke sammen med mine medspillere om, hvor vi skal stå på banen i sådan nogle situationer, når vi skal til at stå forsvar igen. Og så ikke skal lære så meget ud, måske råbe lidt mindre. Sådan, så vi på forhånd ved, hvad vi skal gøre, og kan snakke sammen på banen i stedet. Og så jeg heller ikke bliver frustreret over, at det ødelægger også spillerne, når jeg bliver frustreret over at råbe i de andre og sådan noget. Ja, så det vil nok være bedre. God idé. Det synes jeg, det er en rigtig god idé. Ja. Synes jeg, I skal arbejde med. Okay, tak. Det tror jeg også er en god idé. Det føler jeg, ja. Det gør vi sgu.